Velkommen til mit hotel. Personalet er klar til at bukke og skrabe. Velkommen til mit hotel, Monsieur et Mademoiselle eller Udyr og Belle. Vi slår tiden ihjel, skriv jeg ind, og jeg er sikker på, I får det ret. Jeres bryllupsnat bliver magisk. Der er styr på finanserne, alting er godt, står jeg løs på mit slot. For så længe I betaler, så er I velkommen, velkommen på mit hotel. Velkommen på mit hotel. Fra det første øjeblik jeg så dig, var du mit næste store catch. Og jeg er lykkelig, når du kigger på mig. Du er mit sande og eneste match. Skadyden, du er min. Skadyden, du er min. Skadyden, du er min. Du er min. Ja, du er min. Sig mig, hvad du drømmer og tænker på. Jeg ved, hvis der er noget du fortier, og du må forstå, at nu er vi klar til at gå hele vejen. Du kan ikke vende om. Min terning er kastet, nu leger jeg lejen med brud og med gård. Og hey, det bliver jeg bedre end alle jer. Kurver der kalder, som vindene falder, og damerne bliver sjældent. Øjne der kigger på læber der lokker, og visker i øret, hvad du skulle. Tag dig i agt for hende. Hun er rotten på vores båd. Tag dig i agt for hende. Du skal lytte til mit råd. Hun tager din mand, hun tager dit liv, hun tager alt hvad du har kær. Han er slem, tag med hende hjem. Han vil ikke kunne lade være. Du vil altid kunne finde ro, når tankerne bliver triste. Vi står klar, vil altid være tro. Vi bliver hos dig til det sidste. I skolen var jeg ikke så god til dansk og matematik, og engelsk kneb det også med, og tysk grammatik. Jeg gjorde det ikke med vilje, nej det gjorde jeg altså ikke. Men det endte alt for tit med min lærergrad at give. Der sad jeg så og ventede, hvis han nu skulle komme tilbage, og tænkte på de ord, som min mor altid sagde. Vi er alle sammen skabt til noget specielt. Det var godt, jeg tog en chance, for så mødte jeg min held. Han er min Tarzan, min Gud, han er min egen actionman. Jeg gør alt, hvad han siger, og gør det bedste, som jeg kan. Velkommen i mit køkken, mit kongerige, med blod på væggene og en skraldespand med knogler i. Her har kunden altid ret til at holde sin kæft, for ingen de skal blande sig i kokkens geschæft. Har fået nok af det brok, de er ikke rigtig kloge. De
kæfter op non-stop om hvad de har læst i en bog. De bringer pisset i gå. Jeg snakker ikke om marketing, når jeg siger, at jeg får kunder på krogen. De tror alle sammen, at de er så fancy, fordi at de har set et lorteshow med Gordon Ramsay. De skal lukke røven i min åbningstid, eller de bliver blæst i skallen som et hønseæg ved påsketid. Jeg slår din mademoiselle ihjel. Kom med ud i køleboksen og vink farvel. Adieu, monsieur, og nu skal du dø. Nu kan de to dumme kunder findes på husets menu.